Gør det, fordi det kilder i maven. Gør det, fordi du ikke kan lade være. Gør det, fordi du altid har drømt om at gøre det. Gør det på to hjul. Gør det på 2 timer og 31 minutter. Gør det på lørdag. Gør det stort. Gør det småt. Gør det, til det lyder rigtigt. Gør spørgsmål til svar. Gør fantasi til virkelighed. Gør det, fordi nogen skal gøre det. Gør det, hvis du tør. Gør det, hvis du kan. Gør det for Gud og hver mand. Gør det fra A til Z. Gør det igen og igen. Og igen. We'll be right back.